I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg strikker masker op i en hals. Og jeg har altså et rigtig godt eksempel foran mig her. Jeg har både nogle masker, der skal strikkes op i her, som er en opslagskant. Så har jeg nogle masker her, hvor at der er lukket af. Så har jeg nogle her, hvor at jeg bare har strikket lige ned. Her, hvor jeg har nogle udtagninger, som ligger en maske fra min kantmaske, så jeg altså strikket en maske, lavet en udtagning. Og så har jeg nogle her, som er lykkeopslag. Så vi kommer altså godt rundt omkring det hele på den her hals. Når jeg begynder at strikke masker op nu her, så kommer jeg til at gøre det med en anden farve, for at du bedre kan se, hvad jeg laver. Og når jeg strikker masker op, så kommer jeg til at strikke en maske op per maske hele vejen rundt på min hals. Hvis du sidder med en opskrift, hvor der er angivet en anderledes opsamlingsfrekvens, det kunne for eksempel være, at du skulle strikke op i 3 og springe 1 over, så skal du selvfølgelig overholde det for at opnå det rigtige antal opstrikkede masker. De første masker, jeg skal strikke op, dem strikker jeg op her bagpå, og bagpå, der har jeg altså en opslagskant liggende. Og hvis vi lige kigger på den, så kan vi se, at jeg har selve opslaget liggende her oppe i kanten, og det er altså dem, jeg kommer til at orientere mig efter, når jeg strikker masker op her i min opslagskant. Så der vil jeg strikke en maske op per lykker. Hvis vi lige ser her, så har jeg altså 2 tråde over min pind, når jeg strikker op her i opslagskanten. Jeg kunne enten vælge at starte midt bagpå, eller at starte i en overgang. Og jeg har altså en overgang liggende her, hvor at jeg tidligere har strikket masker op til skulder, så jeg kommer til at starte her, hvor at jeg kan få øje på den første af de her lykker, der ligger fra min opslagskant. Og den ligger altså her, så der vil jeg strikke den første maske op. Og så følger jeg altså maske for maske her fra mit opslag hen over nakken her på min hals. Så blev jeg færdig med at strikke masker op hele vejen hen i nakken her, hvor at jeg havde min opslagskant. Hvis vi så kigger videre her i mit arbejde, så har jeg altså et lille stykke liggende her, hvor at jeg på hver anden pind har lukket en maske af. Så når jeg har strikket en pind fra retsiden af, så har jeg lukket en maske af. Så har jeg strikket en pind fra vrangsiden, hvor jeg ikke har lukket en maske af. Og det er altså det lille stykke, der ligger her. Så hvis vi kigger her, så kan vi se, at jeg her har lukket en maske af. Og der vil jeg gerne ind og have fat i en maske. På den næste pind har jeg ikke, og det er her, hvor jeg har det her hul under en maske. Og igen her, der bliver det lidt stramt igen, og der har jeg altså lukket en maske af, og vil også gerne have fat i en maske. På den næste pind har jeg ikke, og der ser det sådan her ud. Og så begynder vi altså at komme ned i et stykke her, hvor jeg bare har strikket lige ned. Så her, der vil jeg gerne ind under her, hvor der er lukket en maske af. Så jeg går altså ind under sådan her. Og der er lidt stramt, så vi må se, om jeg kan få mit garn med igennem. Det kunne jeg. Så går jeg ind under den næste her, der ser sådan lidt løsere ud, og det er altså fordi, at jeg ikke har lukket noget af her. Sådan der. Og igen ind under her, hvor der er lukket en maske af. Sådan der fik jeg lidt for meget med. Og ind under her. Og så er der lukket en maske af her, hvor jeg også gerne vil ind og have fat i en, og en her. Sådan der. Og hvis man er i tvivl, så hiv lige ud. Se, er der kommet nogle huller? Ser det pænt ud? Jeg synes, det her det ser ganske fornuftigt ud. Så er jeg altså nået ned til et stykke her, hvor at der bare er strikket lige ned. I kan se, mine udtagninger de begynder hernede, men på stykket her, der er altså bare strikket lige ned. Og når jeg har sådan et stykke, så vil jeg gerne strikke op imellem min kantmaske, som er den, der ligger her, og imellem anden maske,
som er den, der ligger her. Så jeg vil altså gerne ind her og strikke masker op. Og igen, så har jeg altså 2 tråde over min pind, når jeg går ind her. Jeg starter selvfølgelig heroppe. Jeg har lige strikket op i den her, så jeg går videre til den, der ligger her. Har 2 tråde over min pind. Det passer. Ind og videre til næste. Og næste igen. Og bliver altså i samme række her, indtil jeg kommer ned til mine udtagninger. Så har jeg strikket masker op på det lige stykke, jeg havde liggende her. Og så kom jeg altså ned til det her. Og det her, det er altså mine udtagninger, der ligger her. De her udtagninger, de er lavet sådan, så at jeg har strikket en ret, lavet en udtagning og strikket videre. Og på tilbagevejen, altså på vrangpinden, har jeg ikke lavet nogen udtagninger. Så der ligger altså en udtagning på hver anden pind her. Udtagningen, den ligger der, hvor jeg også gerne vil strikke en maske op. Så der, hvor jeg gerne vil strikke en maske op, der har jeg altså haft løftet længden og lavet en ny maske. Så derfor så er hver anden maske, jeg skal have fat i her, altså lidt stram. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at der ligger noget her, og nærmest ligner sådan en lille knude her. Og det er altså her, hvor at jeg har lavet en udtagning. I kan se, der kommer en ny maske ud her. Så der skal jeg altså ind i det lille hul, jeg kan få fat i her, ved siden af den nye maske, sådan der, og strik en maske op. På den næste pind har jeg ikke lavet nogen udtagninger, så det er altså her, hvor jeg har det her sådan lidt større hul, og kunne samle op i. Så når vi igen til et sted, hvor at jeg har lavet en udtagning i længden, så der skal altså ind her, og strik en maske op. Så har jeg en pind, hvor jeg ikke har lavet en udtagning. Og igen en her, hvor at jeg har lavet en udtagning. Og en, hvor jeg ikke har. Og en, hvor der er lavet en udtagning. Så blev jeg færdig med at strikke masker op på det skrå stykke, jeg har liggende her. Altså her, hvor jeg har mine udtagninger. Og nu er jeg nået ned til den her overgang, hvor at jeg overgår til masker, der er slået op med lykkeopslag. Og den overgang her, den er altså altid en lille smule tricky, og det er simpelthen bare noget med lige at prøve sig frem og huske på, at vi er rigtig mange, der har strikket rigtig mange halse om. Men jeg kigger på, hvad jeg har liggende her. Og jeg kan se, at jeg lige har strikket en maske op i rækken af V'er, der ligger her. Og den næste række af V'er ligger her. Så jeg vil umiddelbart gerne hen i den næste række V'er. Så jeg prøver at gå ind her. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Det ser umiddelbart ud til, at jeg ikke får nogen huller her. Og så er jeg altså henne i de her lykkeopslag, og når vi har dem, så har vi altså også sådan nogle bobler her fra vores opslag, som vi godt kunne tænke os ikke poppet ud på retsiden. Så i stedet for at strikke masker op herop i kanten, så kommer jeg altså til at hoppe en maske ned, sådan så at jeg kommer under de her bobler og hopper herned. Så jeg har lige strikket en maske op i rækken af V'er, der ligger her, hopper videre til den næste række, altså imellem de her bobler her, men hopper altså en tråd ned, i stedet for at strikke op her, så hopper jeg altså herned. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg maske for maske her, samler op imellem de her bobler her fra min lykkeopslag. En maske for langt nede, kan man sige. Så er jeg henne ved den sidste af de her lykkeopslag. I kan se, der ligger her, og strikker en maske op her. Sådan der. Igen så har vi sådan en overgang her, hvor vi lige skal overveje vores næste opsamlede maske lidt nøje. Jeg har en række af V'er
her, hvor jeg lige har samlet en maske op. Og hvis du hiver i dem, så kan de være sådan lidt svære at få øje på, ikke? Så hvis du er i tvivl om, hvor fanden, så samle lige dit arbejde. Så kan du se, du har en række V'er her. Den næste række ligger her. Så hvor ville det være fedt at strikke en maske op henne? Det kunne enten være her, men jeg kunne egentlig godt tænke mig at se, hvad der sker, hvis jeg hopper herop. Sådan der. Det ser altså super, super fint ud. Og så har jeg jo så igen et stykke her med, hvor at jeg har udtagninger liggende, og et stykke her, hvor jeg strikker lige op, og et stykke her, hvor der er lukket masker af, altså fuldstændig magen til den anden side herover. Så nåede jeg altså hele vejen rundt på min hals her, og er nu klar til at strikke rib. Vi har selvfølgelig et antal af opstrikkede masker, vi lige skal forholde os til. Og hvor vigtigt er det, at det er det rigtige antal? Jeg vil sige, et par masker fra eller til, det gør nok i virkeligheden ikke den store forskel i de fleste opskrifter. Hvis du har et par masker for meget, altså mere end du tænker er fint, så kan du jo nogle steder på den første omgang strikke 2 masker ret sammen, og på den måde reducere dit maskeantal med 1 maske. Jeg synes, det er fint at gøre her, hvor man har sådan en naturlig overgang i forvejen. Det kunne for eksempel også være her. Det kan selvfølgelig også dreje sig om så mange masker, at du føler, at du bliver nødt til at starte forfra. Og når du gør det, så skal du bare huske, at det gør vi alle sammen hele tiden, når vi skal strikke masker op til sådan en hals her. Hvis du har alt for mange masker strikket op, så er et godt sted at spare, når du starter forfra, det er altså her på de lige stykker. Der kan du for eksempel strikke 2 masker op, spring 1 over, strik 2 op og spring en maske over.